fejltrin kan få os langt. Men hvis vi er villige til at prøve igen og igen, så kan fejltrin få os endnu længere, end vi overhovedet troede muligt. Hvert forsøg lærer os at loop det ulubelige. Og klare det umulige spring. Og stadig lande. Eventyrlysten har fået os langt. Men overvej lige, hvor meget længere vi kan komme. Udfordring accepteret.